Jamen, valget var, at jeg skulle hjem til København jo, og jeg havde hørt så meget godt om Helsingør fra nogle gamle holdkammerater, jeg har spillet med, som har været op før, og så pludselig rykke op i første division. Det var en klar positiv ting for mig, synes jeg. Så det var en af grundene til det i hvert fald. Ude for banen er en god personlighed, en god holdkammerat, har altid godt humør på. På banen, der har jeg selvfølgelig mit venstre ben og en offensiv spiller, der gerne vil frem over banen og lave nogle assist til angriberne og kantspillerne. Så det er det, de kan regne med. Jamen, det er selvfølgelig, at vi overlever. Altså, det tror jeg primært vil være det vigtigste for klubben var for første sæson, og så kunne arbejde sig længere og længere opad senere hen, selvfølgelig. Jo hurtigere overlevelsen er sikret, jo mere kan vi bygge på. Så det vil primært være det vigtigste.